Velkommen til dagens episode, som bliver en lidt særlig episode. For det første så har jeg to med den mest lyttede episode med Sif og Mathias. Velkommen tilbage, venner. Tak. Tusind tak. Dejligt, vi måtte komme. Jeg skulle lige så sige, at det var virkelig dejligt, at I ville tage turen herover endnu en gang. Altså, som sagt, ultimativt den mest lyttede episode. Jeg blev nødt til at have jer med igen. Ja. Vi er ikke bare på sådan en tur herover. Ej. Nej, og jeg har jo faktisk en stor nyhed, eller stor ting, jeg gerne vil dele med jer. Okay. Fordi i dag, der bliver det den sidste episode, og jeg synes, at det var den helt rigtige måde at slutte af med jer. Episode 150 med den mest lyttede. Altså, Nej. Du står på toppen. det håber jeg eddermame. Det tror jeg. Det tror jeg. Ja, så det er sådan lidt vemodigt, men jeg kan bare mærke, at nu er tiden inde til, at den her podcast, den får en ende, og så forhåbentlig slutter på toppen med jer to. Så jeg glæder mig til at skulle optage den sidste episode i dag. Det er jo også virkelig privilegeret, at vi må være her til sådan en særlig-episode, vil jeg bare sige. Vi er de udvalgte. Ja, Det er i allerhøjeste vi grad. kan nærmest kun skuffe. Ja. Men en kort introduktion til dem, som måske ikke har hørt den sidste episode med jer to. Jamen, skal jeg starte igen? Hvis du gjorde det sidst, Det tror jeg, jeg gjorde. så prøv bare det. Ja, okay. Jeg hedder Tømrer Mathias, og jeg er selvstændig tømmermester, og også influencer faktisk. Og jeg har både en profil på Instagram og Facebook og TikTok. Og Facebook, det er vist en 2-3.000 følgere derinde. Og så har jeg 14 på Instagram og 21 på TikTok. Ja, Sådan. tak. Og Sif? Jamen, jeg hedder Sif Arlington. Jeg har et bitte firma, der hedder Arlington Tømmer og Fugteknik. APS. Jeg er også tømmermester. Og så laver jeg også det kun på Instagram og TikTok og Facebook og sådan noget fis. Og I laver jo indhold om tømmer Ja. ting. Ej, jeg fik jo sagt noget rigtig, gjorde du. fjollet sidste gang. Så jeg tror, jeg skal holde mig ud af de der tømmer-termer. Ja. Hvor mange følgere har du? Jeg har på TikTok har jeg vist lige 55.000. Og på Instagram, der har jeg... Hvad var det nu, jeg lige rundede? 43.200, tror jeg. Det er næsten 100.000 bare på de to platforme. Det er helt nok. vildt. Du er en af de største tømmermester, tror jeg, i Danmark. På de der. Det ved jeg ikke, om jeg er. Ej, det tror jeg. Men det er også okay, hvis jeg ikke er. Men, og vi mødte jo hinanden, fordi vi lavede en kampagne sammen for byggeriets uddannelse. Og allerede da det var, jeg var ude og scout jer, der kunne jeg bare se, shit, de her to profiler, de er bare i vækst. Og I har jo fortsat en virkelig flot vækstrate efter det også. Så det er jo noget af det, vi skal tale om. Hvad skete der siden sidste år? Hvordan er det at være lidt mere etableret i år? Fordi sidste år, der var I stadig meget nye på rejsen og så videre. Så det er noget af det, vi skal ind på i dag. Og så har jeg jo givet jer en hjemmeopgave, som selvfølgelig er, hvem der er jeres yndlingsinfluencer. Og så har jeg jo været så tavlig at sige, at I ikke måtte sige hinanden, fordi det vidste jeg næsten ville komme, hvis jeg ikke satte den præmis op. Så, hvem er det? Jamen, det skal jeg så nok ikke sige, at vi nærmest kun kunne komme i tanke om en, hvis ikke det var os selv. Altså, eller hinanden. Nej. Er det ham... ja. Skal vi sige det på 3? Må vi godt vælge en sammen? Ja, bare kom med det. Okay. 3, 2, 1. Anton. Anlægsgartner, Anton Snød. Okay, ja. Der var en, der havde fuldstændig styr på handlet der. Ja. Jamen, det er faktisk sådan, Det er jeg rigtigt. husker de fleste mennesker. På deres Instagram-handle. Ja. Godt. Good to know. Ja. Okay, hvorfor lige ham? Anton? Men altså, jeg synes bare, han laver virkelig god content. Eller sådan, altså, det er jo et helt andet erhverv, end det vi er i. Men man føler alligevel på en eller anden måde, at man bliver ret meget klogere af at følge ham, tror jeg, på det, han laver. Og så er han bare super dygtig, ser det ud til. Han er bare mega god til sit arbejde. Og laver sådan nogle videoer, hvor det ser meget tilfredsstillende ud med det der fliser og indkørsler, han laver. Og så oplever han også bare et hav af udfordringer til daglig. Som for eksempel her den anden dag, så knækker hans nøgle til en eller anden dyr maskine, han har Ja, så nede i låsen. Så fik han også rise hornhinden.
Er det ikke sådan noget? Men det er altid sådan med glimt i øjet. Det er ikke sådan, at han bare sådan... Jeg tænker, hvis det var mig, så ville jeg nok ikke sådan lige lægge så meget op af sådan noget, men det er bare grineren at følge med i, at selvom han... det ligner, at verden arbejder imod ham, så lykkes det for ham alligevel at have en succesfuld forretning. Og så er han jo også kun 23. Ja, han er virkelig ung. Ja. Så virkelig også et forbillede allerede. Hvor gamle er det, I er? Mathias, du er lidt Jeg er oppe i 33. Ja. Ja, altså 24. Ja, det var det, jeg tænkte, fordi jeg kunne godt huske, du også var en ung. Ja. Ung en, Sif. Ja. Men det er jo virkelig dejligt, at der er nogen, der netop vil stille sig frem og være et godt forbillede for andre. Ja. Også så det er nogle gange kan være lidt nemmere at spejle sig i nogen, der ligger lidt aldersmæssigt tættere på. Men også bare fordi, at så har han fået en lærling. Patrick, tror jeg, han hedder. Også bare sådan, at han som 23-årig har etableret et firma, der er vækstet så meget, at han også lige kan tage en lærling, og så også lige passe den biks der, og så også lige tage sig af sin ridse hornhen og alt muligt andet. Og så, han søger jo også svinde og sådan noget. Ja. Men i den branche er det åbenbart umuligt at finde nogen kvalificeret arbejdskraft. Ja. Så har han også lige lavet den der trailer, man kan leje. Ja. Så har han lavet sådan en lukket trailer, hvor så kan man leje den, hvis man tror, man selv skal lave belægning. Hvis man selv vil kaste sig ud i det, men ikke har grad. Så kan man låne den. Og det er jo ikke sådan, ligesom os tømmer. Vi kan jo komme i gang for 100.000 for en forretning. Men altså, de der maskiner der, de koster jo næsten 100.000 stykket, tænker jeg. Uden lige at vide det. Ja, nu vil jeg en minilæsser, den koster gerne 200, fordi sådan en vil jeg gerne have. Okay, jeg tror, vi lægger den her samtale nu ned, men jeg kan godt mærke, at der er meget passion herover omkring. Der var kæmpe recommend i hvert fald. Ja. Selv tak, Anton. Ja. Men det er simpelthen så fedt at have jer tilbage, og jeg tænker, at det vi skal starte med først, er, hvad der er sket siden sidst. Altså, hvordan er det netop at være sådan mere professionel på Instagram og TikTok? Yeah. Det er jo faktisk bare virkelig dejligt. Man hviler lidt med i det. Ja, det var faktisk det er godt formuleret. Ja. Prøv at fortælle lidt mere om det. Jamen altså, med de første kampagner og sådan noget, kunne man jo godt være sådan lidt panikangst, fra man får den første henvendelse til, om man kan performe ordentligt, og om, hvad skal jeg sige? Det må også være, at det fortsætter, tror jeg. Ja. Nogle gange man har tænkt, om der virkelig er nogen, der gider at blive ved med og synes, du er en stor kanon, og om der er nogen, der bliver ved med at gide og samarbejde med dig. Og ja, men det tror jeg også, at man har lært sådan over de seneste år, at der er faktisk nogen, der godt kan lide os. Heldigt. Jamen præcis, og I er jo i hvert fald indgået flere, også ambassadørskaber, begge to. Så jeg tænker sådan, det der med, da I var her sidst, var I sådan lidt mere nye i det, og så videre. Og nu er I jo netop blevet mere etableret, hvor hvis man har et brand, som ligger inden for jeres område, så kan man næsten ikke komme udenom jer to. Og så er det så lige, at man måske har pengene til det. Men jeg tænker i hvert fald, I er nogle af dem, man kigger på først. Altså, hvordan er det at være lidt mere etableret, og også indgå de her ambassadørskaber, som typisk er et halvt til et helt år? Men så, nu kan jeg jo selvfølgelig kun tale på min egen vegne. Men jeg synes i hvert fald, at jeg har fået bygget et solidt fundament for min forretning, og for, hvis vi skal kalde det influencer-delen af det, jeg laver i hvert fald, med mine ambassadørskaber. Og jeg er super glad for dem, jeg arbejder sammen med. Det er bare sådan, det er sådan lidt nemt, synes jeg. Ikke nemt at tjene penge på det, men sådan, det er nemt at arbejde sammen med de folk, jeg i hvert fald har valgt at arbejde sammen med, synes jeg. Det er jo super vigtigt. Ja, det giver os en tryghed at have de der ambassadørskaber, fordi at man ved ligesom, at der kommer noget ind de næste par måneder også, i stedet for at generelt i tømmerbranchen, så er det jo sådan, at man har et projekt, der var 1 til 2 uger, hvis man er en lille tømmerfirma. Og så ved man måske ikke, hvad man skal lave derefter. Ja, der er man hele tiden lidt ude og jagte. Der er det måske ret nok, at man lige har de der ambassadørskaber. Jeg vil også sige, at jeg er glad for dem, jeg arbejder sammen med. Det må jeg være ærlig at sige da. Og det er jo dejligt, at når man har arbejdet med nogen tidligere, at de så vender tilbage, betyder også, at de sikkert godt kan lide det, man lavede i første omgang. Så det er jo rart. Ja, fordi jeg ved også særligt på dig, Mathias, at der er både ambassadørskaberne, men så har du nærmest også nogle tilbagevendende kunder, som måske ikke har mulighed for at booke ind til et år, men som gerne vil bruge dig igen og igen. Ja, det har været skønt. Senest byggeriets uddannelse. Ja, præcis. Så virkelig skønt samarbejdspartner. Det er nogle dejlige mennesker, der sidder derinde, det må man bare sige. Ja. Har I nogle flere tanker
ord, I gerne vil sætte på det her med at være sådan lidt mere etableret? Det ved jeg ikke. Altså, det er bare... Jamen, jeg tror, det er meget godt sagt, det der med, at man lærer at slappe lidt mere af i det. Fordi nogle gange kan man godt gå og tænke lidt for meget over det næste, der skal ske, eller om der skal ske noget, eller hvad der skal ske, eller altså... Men nu, der kan man bare sådan lige slappe lidt af en gang imellem og sige, det går nok. Ja. Ja. Det vil jeg gerne sige, jeg er enig i. Hvad med sådan noget som at finde på content? Altså, fordi der tænker jeg måske, at der, når man starter op, så er man måske lidt... Ja, det kan godt være, at man er lidt mere usikker på, hvad der performer, hvad der ikke performer. Men man er måske også sådan rigtig sulten. Og, altså, hvordan føles det nu, når man er lidt mere etableret? Er det stadigvæk sådan relativt nemt at finde på indhold, eller hvordan kører den del? Altså, det føler jeg, det går lidt op og ned. Ja. Fordi nogle gange kan man også godt tænke, det er lidt svært lige at komme på den bedste idé, og andre gange så finder man også ud af, at nogle gange er det indhold, du ikke har tænkt så frygtelig meget over, det er faktisk det, de bedst kan lide, åbenbart. Ja, det har jeg i hvert fald lige erfaret. Ja. Så. Jeg føler, når man er, hvis man er for presset i og skal ud i at finde på noget, så er det alt for svært at finde på noget. Så det der med at have en god, lang samarbejdsaftale med nogen, hvor idéerne kan opstå i løbet af dagene, og så kan man filme, når man lige har lyst. Det kan jeg meget godt lide. Og så er det måske også der, hvor det er ret fedt for jer. Altså, der er jo rigtig mange influencer, som når det er, de begynder at nå hen ad den størrelse, som I to har, altså vælger man at gå fuld tid på det. Men I har jo netop jeres tømmervirksomheder, og det spiller sammen. Ja. Altså, I kan også bedst lave indhold, hvis I har kundeprojekter. Og det tænker jeg bare må være meget fedt. Altså, man har noget base på helt begge bestemt. sider. Ja. Helt bestemt. Jamen, det spiller helt vildt godt sammen, det der, synes jeg. Og jeg tror ikke, jeg ville kunne lave... jeg ville jo ikke kunne lave det ene uden det andet, føler jeg. Nej. Så balancen, den er super vigtig. Der er nogen, der går fuldtid på det ene og det andet. Ja. Jeg kan godt lige komme ind. Hvordan ser jeres fordeling egentlig ud, sådan, hvis man skal sige indtægtsmæssigt? Men jeg vil sige sådan, er det 50-50, 60-40 til tømmerarbejde? Mit, det var helt 50-50 sidste år. Ja. På tømmer og på influencer? Ja. Hvad med dig, Sif? Ej, det er også et svært spørgsmål. Jeg tror, det var en 60-40 eller sådan noget. Altså tømmerarbejde størstedelen. Ja. Ja. Men så har jeg jo også et andet spørgsmål, som jeg tænker som også mange tænker over. Sif, den går over til dig. Jeg kan ikke gætte det. Du kan simpelthen ikke gætte det. det kan jeg ikke. Kan du gætte det? Nej, okay. Jeg er helt væk. Kameradrengen. Ja. Nå, okay. Okay, jeg kunne ikke gætte det. Vi kan også kun lige snakke om det. Jeg kunne ikke finde ud af, om I fakede, eller var I bare for gode til det. Eller hvor. Men du havde jo faktisk nogen, der hjalp dig, sidst du var her, Sif. Og det har du ikke mere nu. Vil du ikke fortælle lidt om, hvorfor valgte du at gøre det hele selv? I bund og grund var det egentlig heller ikke mig, der tog det valg pludseligt. Men det var nok den vej, det gik. Jeg tror, vi har haft glæde af hinanden til at hjælpe hinanden i gang. Som jeg ser det i hvert fald. Fordi det er det, vi har gjort. Hjælpe hinanden til en eller anden succes, tror jeg. Og så blev det samarbejde afsluttet i januar. Og så måtte jeg jo simpelthen bare lige finde på noget selv. Og bare tage alle opgaver i forbindelse med det her influencer-halløj. Så det skulle jeg også lige prøve at fatte, hvordan jeg lige skulle gøre det, samtidig med, at jeg har et ønske om at drive en fornuftig tømmerforretning. Ja. Så det var sådan lige kvartslag i hovedet, tror jeg, man godt kan sige. Men jeg tror også, jeg hurtigt blev enig med mig selv om, at det kan jeg sgu godt. Så. Og det går jo meget godt. Ja, det går faktisk rigtig godt. Ja. Og jeg er faktisk også bare helt tilpas. Ja. Jeg elsker simpelthen det der udtryk. Helt tilpas. Ja. Det er et udtryk, jeg skal bruge noget mere. Ja. Jeg er meget godt tilpas. Jamen, jeg var faktisk super spændt på at se, hvordan det gik det der. For det var også spændende at følge med på sidelinjen. Altså i forhold til, fordi det er da mega spændende det der med, om man ligesom kan om man selv kan uden de andre der.
Jamen, jeg var også sådan lige... også fordi det kom lidt uventet for mig, at det var der, det skulle stoppe. Og jeg kan huske, at jeg også ringede til Mia, for eksempel. Som er en af dine samarbejdspartner, ja. Fra Tech7. Det var nok Tech 7 Mia. For, at, ja. Tech 7 Mia. Og så var jeg sådan, fordi jeg prøvede ligesom at kontakte alle mine samarbejdspartnere, og var sådan, der er sket sådan og sådan, og ja, det var lidt ude af mine hænder, men nu prøver jeg selvfølgelig at gøre mit bedste for at leve op til vores kontrakter. Fordi der var jo ligesom nogle ting, jeg havde sagt, jeg kunne, og levere og alt sådan noget. Og der var hun også bare sådan, det er dig, vi har købt ind på. Ja, præcis. Og så var jeg bare sådan, ja, det er det egentlig også rigtigt. Men man blev sådan lige, man blev lidt i tvivl, om man egentlig selv kunne, og om man egentlig var nok, eller sådan. Fordi vi trods alt har haft et koncept, hvor der indgik en mere end mig. Så... Og det var der lidt en hype om, og man samtale om, ikke? Altså, der var mange, der spurgte til, hvem er det, og der var sådan lidt mystik omkring alt det. Så det kan jeg godt forstå. Men jeg tænker også, at der er en masse fordele i, altså, selvfølgelig kan det være sværere, når det er, man også driver en virksomhed ved siden af, at man så skal varetage hele kommunikationen og planlægningen selv, men der er jo også en visse fordele ved at varetage den del selv. 100%. Altså, nu skal det heller ikke lyde, som om jeg har været utilfreds alle dage, men... det hører jeg heller ikke. Nej, men det var nok godt nok for alle, at det stoppede, og jeg er meget mere tilfreds med det indhold, jeg også kommer ud med nu, hvor jeg selv ved præcis, hvordan jeg vil klippe det, og alle sådan nogle ting, og hvordan jeg vil skrive caption, og alt det, der ligger bag, som man måske ikke lige tænker over, når der er nogle andre, der hjælper med det. Ja. Synes du ikke også, det er rart, den der kontakt, man har med Mia, for eksempel? Jo, 100%. Altså... Det var jo også først noget, jeg kunne erfare efterfølgende, at de måtte også have tænkt, at det var da super mærkeligt, vi aldrig nogensinde skulle snakke med vedkommende, vi egentlig køber ind på. Men der tror jeg bare, jeg havde tænkt, at det er jo også alle, de købte ind på, men ja, hun bekræftede mig i hvert fald i, at det jo faktisk er mig. Men det er jo helt normalt. Altså, der er jo mange influencer, som jeg ikke nødvendigvis når at tale med. Jeg taler med agenterne, så det er jo bare sådan, branchen er skruet sammen. Men jeg ved, at virksomhederne sætter enormt meget pris på at tale direkte med jer. Og det ved jeg jo også for dig, Mathias, at det er også nemmere at måske lande et samarbejde igen, når man selv har haft dialogen med kunden, fordi de også sådan netop helt rigtig køber ind som person, ikke? Ja. Det ved jeg da i hvert fald for dig, Mathias, at det... Det var også noget af det første, jeg gjorde dengang, du skrev den første mail der. Ja. At lige at gribe knoglen og snakke med dig. Ja. Jeg blev bange, jeg er introvert. Det var ikke det er så meget nemmere lige at løse problemerne i telefonen, synes jeg, i stedet for mail. Der kan simpelthen gå så meget tabt der, synes jeg. Men det er du også virkelig god til. Ja. Det er sådan noget, jeg har tænkt over, at sådan, de gange, vi har været så heldige at arbejde sammen, så er det også bare sådan, har der lige været et eller andet, så er du sådan, skal vi lige ringe til... Ja. Jamen, så ringer vi lige til... Ja. Nordjysk Lift. Så ringer vi lige til Emil Kondrup oppe i sommerhuset. Ja, for eksempel. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Ja. Men det er jo rigtigt. Det er jo meget nemmere bare lige at ringe, i stedet for at skrive frem og tilbage, og sikkert også på et sprog, man ikke fatter helt 100, og så... Ja, og så det der netop, man får også relationsdannet mere, hvis man lige ringer sammen, og altså har et møde over kamera, eller mødes i virkeligheden. Det er du også god til, lige sådan, jeg kommer lige forbi. Ja. Det er så skønt, det der. Jeg synes virkelig, det er svært at arbejde sammen med, altså hvis det kun er på mail, og det er der nogen, der er. Ja. Og jeg kan ikke ringe dem op. Men så føler jeg sgu også, at så nogle gange, så bliver content derefter. Altså. Ja, okay, så du føler også sådan, at du kan få lidt mere ud af det, hvis du lige kan ringe og spørge ind. Jeg føler, at så kan jeg bare blive 100% afklaret i forhold til, hvad folk gerne vil. Og så er det meget nemmere at optage noget, synes jeg. Ja. Det leder mig rigtig godt over til min næste spørgsmål, som er, hvordan I oplever samarbejdet med en virksomhed eller et bureau. Er der sådan en forskel på at arbejde sammen med en virksomhed direkte, eller igennem et bureau? Er der noget, I foretrækker? Er det træls, hvis der kommer et bureau ind imellem? Trækker vi lige være. Altså, det er jo... jeg vil sige, det er nogle gange nemmere at arbejde sammen med virksomheden, i stedet for, at de skal skrive en mail til et bureau, som skal skrive en mail til mig. Og alligevel, nogle gange så er den mail fra virksomheden til bureauet, bliver bare videresendt fra bureauet til mig. Ja, så er det lige meget. Ja,
Men hvis de så skal til at skrive den om, så går der også noget tabt der. Så ja, jeg synes hvis man må sige det, så synes jeg, at det er nemmere nogle gange bare at tage den med virksomheden. Men der kan også godt være nogle virksomheder, der er så store, at det er måske bare meget nemmere at have et bureau til at styre det der. Der er også, nu arbejder I jo sammen med sådan lidt mere etablerede brands, men nogle gange, hvis man arbejder sammen med et mindre brand, så kan det måske være meget fedt, at der sidder et bureau imellem, og lige kan hjælpe og guide lidt, fordi det, jeg oplever nogle gange med de mindre virksomheder, også nogle gange med de større, men også, at man har nogle urealistiske forventninger til resultaterne, og så kan man lige være med til sådan, faktisk gøre det lidt nemmere for jer på den front. Det er faktisk rigtigt. Men jeg kan godt forstå kommunikationsmæssigt, at det er federe bare at have den direkte kontakt med virksomheden. Det synes jeg godt, man må sige. Jo, men det er vel lidt ligesom det, vi lige snakkede om, at dem, der har haft kommunikation med et bureau for mig, at de vil måske også foretrække at snakke med mig egentlig, men har ikke forventet det, eller sådan, hvor det kan vi da også godt sige, så det er da meget nemmere at snakke direkte med virksomheden og få deres ønsker og deres behov, i stedet for at det går igennem nogle andre, og så går der noget tabt, fordi man lige har misforstået noget, eller et eller andet. Ja. Og så bliver det alligevel ikke helt, som nogen ønsker alligevel. Så det ville da være nemmere, hvis alle bare havde tid til at tage den direkte. Men faktisk så oplevede jeg det der sidste år med bureauet, der lige var over for svar, det jeg havde leveret til virksomheden. Jeg gik jo glip af sådan en kæmpe samarbejde sidste år. Kan du huske det? Det kan jeg godt huske. Og sådan er det. Og der, efter jeg havde leveret de første videoer, så oplevede jeg jo byrådet virkelig talt min sag for, at det var noget, jeg havde leveret. Og efter brief og så videre. Ja, lige præcis. Så der er sgu både fordele og ulemper, vil jeg sige. Ja, fordi det... Og der var lige en tus der. En betus. Fordi der valgte kunden så, at det måske ikke lige var den vej, de ville gå alligevel, og der oplevede du netop, at bureauet, de faktisk virkelig forsvarede dig, og var sådan, og du blev også kompenseret fair. Det synes jeg det var virkelig en fin måde. Ja, de løste det virkelig godt. Ja. Altså, det var også, jeg gik jo, det var jo sygt svært den periode, fordi når man laver content, så er det jo nærmest kun en selv, som pilen kan pege på, hvis noget ikke lever op til forventningerne. Og man bliver jo ramt personligt, synes jeg, hvis et brand lige pludselig ikke kan lide en alligevel. Så, eller lige det, man laver. Ja, præcis. Så synes jeg bare, at bureauet var rigtig god til at være sådan, det er ikke dig, og du overholder alting. Det er måske bare lige... Der har været noget der ved kunden. Ja. Det synes jeg, det også var rigtig fint håndteret. Og det kan bare være lidt svært, hvis man har den direkte kontakt med virksomheden. Fuldstændig enig. Så kan det godt blive sådan lidt mere hårdt og kontant. Så pros and cons. Hvis man sidder som bureau ind imellem en virksomhed, altså hvad kan man gøre for at gøre det lidt ekstra lækkert for jer? Hvad er nice to og need to? Jamen, jeg tror da bare... Altså, i bund og grund handler det jo bare om at gøre det klart, hvad ønskerne er og forventninger. Og bare sådan være sikker på, at man forstår hinanden, eller sådan. At der ikke er noget uafklaret, og at man ikke går videre, hvis der er noget uafklaret, tænker jeg. Prøv at sætte lidt flere ord på, hvad det uafklarede det kunne være, for eksempel. Jamen, det kan jo godt være, hvis jeg har forstået gennem bureauet, hvad virksomheden vil have, og jeg har forstået det på en måde, men der sidder en i bureauet og skriver mig, som har forstået det på en anden måde. At hvis man ikke er enige om det, og der måske er nogen, der godt kan mærke det, eller fornemme det, eller se det på contenten, eller et eller andet, at man så ikke bare laver sit computerarbejde, og så smutter igen. Ja. Men at man lige sætter sig ind i, hvad der egentlig sker, og at vi er enige om, at vi skal have det bedste resultat, i stedet for bare at have et resultat. Tror jeg. Så hvad kunne være en løsning på det? Altså, hvordan gør man det på en god måde så? Jamen, det ved jeg ikke. Det er vel forventeligt, at alle har en interesse i at gøre sit arbejde bedst muligt, tænker jeg. Det er vel egentlig bare det. Det kan også være det der med at måske have et afklarende online møde, hvor alle parter mødes, og så ligesom taler tingene igennem, sådan, så man netop ikke skal alle de der led igennem. Det kunne man jo også godt kræve som influent. Ja. At man lige siger, jeg vil gerne lige have et startup.
møde Ja. med alle parter, så jeg ved, Ja. jeg har en fornemmelse af kunden, hvad bureauets rolle er, og hvad I forventer af mig. Og det synes jeg, der er en rigtig god pointe, at sådan den der forventningsafstemning, der er rigtig mange, der tror, at I bare vil tjene penge. Men I kan jo ikke tjene penge, hvis I ikke leverer gode resultater. Nej. Altså sådan, det... Nej. Det er jo også, jeg læser næsten altid de der do's and don'ts først. Ja. Så hvis man har en god en af dem, så kan man jo også tage meget der Ja. i opløbet. Og så ellers, hvis bureauet ligesom er ude i virkelig god tid, det er også virkelig rart. Fordi så kan man ligesom gå længe og tænke over, hvad skal jeg lige... Nogle gange så kommer idéerne jo bare løbende, mens man går og laver noget andet. Og hvis der ikke er tid til at lave noget andet, og man skal ud og optage noget dagen efter. Altså, der er mange, der kommer og siger, ved du hvad, vi skulle lidt i tidspres her, så du skal levere noget på mandag, og det er fredag. Så det kunne jeg nogle gange ønske mig, at man måske lige har en måned eller 14 dage i hvert fald. Det er svære forudsætninger at være kreativ under. Ja, men altså nogle gange så lykkes det, og andre gange så, ja. Kan du regne ud, hvad jeg vil sige? Så lykkes det ikke. Det er jo i hvert fald, og det vil jeg så også sige fra bureauet eller virksomhedens side, det er jo også svære forudsætninger der. Altså det er aldrig nice at få en opgave ind og være sådan, hej, den skal så køre om 2 uger, den her. I skal have fundet influencerne, I skal have briefet dem, og de skal lave content på meget få dage. Ja. Altså det er ikke en god proces for nogen. Det er jo fuldstændig lige så bare at få en tømmeropgave, hvor de gerne ville have det lavet i går. Ja. Forfærdeligt. Helst. Altså, fint nok, men forfærdeligt. Det er svært at lykkes godt med opgaven i hvert fald, ikke? Ja, det tror jeg, vi alle sammen kender. Der er ikke nogen, der arbejder godt under tidspres, tror jeg. Er det det? Er det videnskabeligt vist, at der er nogen, der gør det? Det tror jeg ikke, der er ret mange, der gør. Nej. Der er nogen, der påstår, at de er, men om det er reelt, altså om outputtet ville have været bedre, hvis de har haft længere tid, og var startet på opgaven tidligere, det er måske også lige det. Der er jo nogen, der gerne kan lide at køre lige op til deadline, og så... Ja. Det tror jeg er lidt forskelligt. Der er nogen, der siger, at de arbejder bedst under pres. Jeg ved ikke helt, om jeg tror på det, sådan man får det bedste resultat. Det tror jeg ikke. Fordi jeg kan godt forstå det der med, sådan idé lige kan marinere lidt, og man kan være sådan... lige smage lidt på den. Er det her, det skal være, eller skal det være noget andet? Det kan man jo kun, hvis man har tid til det. Ja, fuldstændig. Ja, altså, jeg optog en video for et værktøjsbrand her den anden dag, hvor jeg leverede den, og så synes de ikke, det var god nok. Og så i mellemtiden havde jeg fået en ny idé, som var 1000 gange bedre. Ja. Så, perfekt. Ja. Så fik du lov til at skyde den nye. Der kan man jo bare se. Ja, så fik jeg lov til at skyde den nye, ja. Ja. Men det er jo det. Altså, det er bare svært at være kreativ, og nogle gange skal der lige en situation til, før den gode idé så opstår. Så det er jo bare rart, at man har mulighed for... Ja, og andre gange, så ved jeg jo, jeg har været lidt tæt på din kreative proces nogle gange, Mathias, at nogle gange, så har du bare en god idé allerede, men det er særligt på dine ambassadørskaber. Ja, der var også et samarbejde, jeg lavede sidste år, hvor jeg fik en god idé efter, jeg havde afleveret den video, jeg skulle aflevere. Men så vil de heldigvis lave noget igen i år. Og så kan jeg bruge den idé. Det er super. Det er simpelthen super, det må man bare sige. Ja, pitcher jeg aldrig selv ind, hvis I går sådan med en god idé, og så altså sådan tænker, ej, hold kæft, jeg gad godt lave det her for den her virksomhed med den her idé. Skriver jeg ikke til virksomheden sådan, hej, jeg har den her geniale idé, skal vi lave den? Jo, altså jeg synes i hvert fald tit, hvis man har et opstartsmøde, uden man måske reelt har aftalt, at det er en aftale endnu, men der kan jeg godt sidde, når man så kommer ind i snakken, så kan jeg godt sidde, så kommer der alt muligt op i mit hoved, som jeg kan se vil være rigtig sjovt, eller godt, eller spændende. Og så siger jeg det bare til dem. Og så synes de bare, det er super godt. Fordi jeg tror bare, at folk elsker, at man har idéer. Det er jo ligesom det, de køber ind på. Det er ligesom det, de køber ind på. Ja. Så det er jo heldigt. Det har jeg også oplevet. Ja. At sidde sådan. Og så de bliver jo helt vildt glade, når man lige pludselig får en eller anden kreativ idé. Ja. Men jeg synes også faktisk, noget af det, som I begge to er gode til, det er bare ligesom at komme og være totalt jer selv, og komme med jeres gode idéer. Altså, der er nogen, der sådan holder meget på sig selv, og nu er det også en professionel sammenhæng, og så kan man nok ikke lide det ene og det andet. Altså, det vælter bare på en eller anden måde ud af jer. Det er sgu dejligt befriende. Ja. Det er ligesom det skal være. Det kan slet ikke blive inde i os. Det er dejligt. Det kan det altså ikke. Det er vi bare ud. Simpelthen. Men hvordan finder man egentlig sådan sin egen stemme på sin profil? Det er så nemt at kigge til, hvad det er, den derovre gør, som der fungerer pisse fedt. Hvordan holder man sig ligesom på egen banehalvdel? Altså,
Jeg tror, det nemmeste for sådan nogen som os, fordi, altså, jeg ved i hvert fald, at det har jeg gjort hele mit liv, men stikker måske en lille smule ud. Det tror jeg egentlig også, du gør. Ja. Fordi du er også noget særligt. Ikke bare for mig. Ja, vi er begge to, men... men altså, på et eller andet tidspunkt, så lærer man jo ligesom at stole på sig selv og hvile i, hvem man er. Og hvis man har holdt fast i det fra start, eller også blevet sporet ind på det i hvert fald, så tror jeg, det er det bedste, man kan gøre. Bare være sig selv. Fordi der er ikke nogen, der kan sammenligne. Eller jo, det kan de godt prøve, men det er sjældent, man finder en, der lige passer 100 på. Det tror jeg ikke, jeg kunne have sagt som 24-årig. Jamen, det kommer også lige sådan nu. Ja, men stadigvæk det der med sådan at stå så stærkt i sig selv, det synes jeg sgu er meget sejt. Ja, det er virkelig sejt. Det kan du lige lave som highlight. Jeg tror altså, det kommer også lidt tidligere til dig end til mig, det der. Jeg har sgu været noget usikker længe, føler jeg. Men der er et punkt, hvor du ligesom når til, hvor du sådan tænker, nu er jeg fandme ligeglad med, hvad andre folk de tænker. Ja. Og jeg er fandme også ligeglad med, om de kan lide det, jeg lægger ud nu. Men nu gør jeg det sgu alligevel. Mm. Fordi du selv synes, det er sjovt, eller og det er stolt sådan, af det? Eller? Det er sådan, jeg er. Ja. Og det her, jeg kan lide at lave. Der var jo længe, hvor jeg ikke lagde det samme op på Instagram, som jeg gjorde på TikTok, fordi jeg følte, at jeg ikke sådan lige... at det publikum, der var på Instagram, ikke kunne lide det, som jeg lavede op på TikTok. Men det viser jo bare, at der var et publikum til det indhold også på Instagram, så det er jo bare... Det var bare at bryde den grænse, og så komme ud over stepperne der. Ja. Føler jeg. Jamen, jeg tror faktisk bare, det handler om at være sig selv. Ja. Og så give udtryk for, hvem man er, tror jeg. Ja. Altså, det føler jeg, det sker i hvert fald automatisk for mig. Jeg kan ikke finde ud af at være andre i hvert fald. Det vil være for svært. Du er jo også bare dig, når man møder dig, som du er det på Instagram. Det håber jeg. Simpelthen. Det håber jeg. Det er I begge to. På de sociale medier. Og der er jo nogen, der har en eller anden facade på de sociale medier, og så møder man dem, og så er det nogle andre mennesker. Men det tror jeg også, det er noget sværere, hårdere arbejde så at blive ved med at lave de ting på Instagram, hvis ikke det er den, man reelt er. Ja, men der er nogen, der kan have behov for at bygge lidt en persona op, fordi at de så kan adskille folks mening fra deres personer. Det kan jeg også godt forstå. Ja. Altså ikke fordi der er en stor forskel på, hvem de så er online og hvem de er offline, men der er bare en lille forskel, som I også i tale sætter her. Men netop hvis man tør være sig selv, så som du er inde på, Sif, så kan brands jo heller ikke rigtig komme udenom lige præcis dig, fordi at det kan de ikke få hos en anden. Så man står jo også meget stærkere, hvis man tør at være sig selv, og bare give den fuld smad. Men så er det også dig selv, der bliver ramt, hvis det ikke er godt jo. Og det er jo så det. Det er jo så lige den anden side af medaljen. Ja, fordi bliver I aldrig usikre? Jo. Nej. Jamen, jeg tror... Ej, det lyder også sådan helt, men det er faktisk rigtigt, fordi det er også nogle gange vi snakker om, at du kan faktisk godt blive så lidt usikker over. Ja. Men så er det heller ikke altid, jeg ved, om det er noget, du mener eller ej. Men jeg tror nogle gange, du mener det. Men hvis nu der er nogen, der mener noget andet, end lige det, du mener, eller nogen, der er utilfreds med det, du så mener, hvor jeg sådan, det er jeg simpelthen fløjtende med. De har selv valgt at se videoen, eller hvad jeg har lagt op. Så kan de jo lade være med det til næste gang. Jamen, hvis man får sådan en kommentar på noget, man ligesom har sagt, så skal jeg altid lige ind og undersøge bagefter, om det var rigtigt eller det forkert, det jeg fik sagt. Så kan jeg godt blive usikker på den måde, men jeg kan også blive usikker, hvis jeg ligesom ser andre, der ligesom virkelig har tur i den. Det kører bare. Og så, hvor fanden... hvorfor får jeg ikke sådan noget... Så... Er det på noget fagligt, at du kan blive usikker, hvis der kommer en kommentar, eller er det også, hvis der kommer noget, som er mere sådan personlig... Ja, det er nok mest sådan noget fagligt. Ja. Personligt er sådan lidt... Hvad fanden? De må sgu synes, hvad de synes. Og jeg får heller ikke så meget på mit personlige. Men altså, hvis der er noget fagligt, så... Jeg føler virkelig, det er vigtigt i den branche, vi er i, at vi lægger noget op, som
er fagligt dokumenteret og sådan noget. Fordi hvis det inspirerer andre til at lave noget, så er det vigtigt, at det ikke er noget lort. Så hvis der kommer en og siger, at det der, det er noget rod, så skal man jo lige ind og se, om det i virkeligheden er noget rod. Ja, men det synes jeg da også har været sit ansvar voksen. Altså. Ja, 100%. Ja. Men omvendt så er der også 1700 forskellige måder at lave vores arbejde på. Ja. Så det er jo også tit sådan noget, folk simpelthen kan gå fuldstændig på bagben over. Hvor man sådan, jamen, så gør du det bare på din måde. Så gør jeg det lige på min måde. Altså, hvor sådan noget, det tror jeg bare, man skal... Det lærer man nok bare at sortere fra, tror jeg. Men det kan da være... Nej. Er det ikke godt? Nej. Det er simpelthen i dag. Men det kan da være meget godt, at man lige sådan... Altså også for sin faglighed og så videre, lige tjekker op på. Altså det synes jeg, der egentlig er meget godt lige at sådan... Var der egentlig noget i den der kommentar, eller er det netop bare... Det gør du bare på din måde, jeg gør det på min måde, lige giver godt. Jamen, når de der gamle rutinerede tømmermester eller tømmer kommer ind på de sociale medier, og ser noget, som er nyt, og en måde at opbygge et gulv på, for eksempel i en køkkenrenovering, kunne være noget, hvor folk virkelig kommer op og stejle, fordi at man ikke bruger beton eller noget. Ja. Der synes jeg også, det er dejligt at kunne sige, at jamen, det her det er en ny teknologi, og den er ligesom 100% understøttet af nogen, der har lavet det før, og det er i orden. Men det tror jeg også bare, det er vores fornemmeste opgave, at virkelig skære det ud i pap for folk. Fordi der er jo simpelthen så mange, der også følger med, der ikke aner noget som helst om det, vi laver i princippet. Hvor at så din gulvopbygning hjemme i Toves køkken. Ja. Jeg vidste heller ikke noget om det. Nej. Overhovedet ikke. Men så fandt jeg ud af, at det kunne man godt. Det er da fedt. Så kan og hvorfor skulle han lave, hvis ikke han vidste noget om det? Så prøver jeg mig lige frem. Og lægger lige til skue for alle på Instagram og TikTok. Ja. Og mor Toves køkken er jo blevet verden Danmarks kendt. Jamen, det er jo helt vildt. Der var det mange visninger på det. Det var et hyggeligt projekt. Også fordi, at jeg ligesom kunne bruge det som sådan en serie. Ja. Og ligesom, det var min egen mor, der var ikke rigtig noget, der lige sådan kunne gå galt, føler jeg. Men Thias, prøv lige at fortælle lidt mere om det der med, når man så kigger på nogle andre, som har tur i den, og man også godt kan blive lidt usikker. Hvad rører sig der? Jamen, det er jo bare det der igen med hvis man gerne vil opnå noget selv, og få succes på sociale medier, og så man rammer ind i nogle perioder nogle gange, hvor visningerne ikke er gode, eller hvor man måske er inde i en periode, hvor man har det svært, uden rigtig at vide, hvorfor. Så kan man jo godt komme til at blive usikker på at se andres indhold performe virkelig, virkelig godt. Og ikke, altså, når man kommer på bagkant, så kan man jo godt se, okay, men jeg havde det måske heller ikke så godt lige der. Eller et eller andet. Ja. Hvad der lige kunne være skyld i, at man lavede. Det går jo bare op og ned nogle gange. Hvad med det der oplever I nogle gange, at I er blevet pitchet ind på nogle kampagner, som I så ikke får, og så man kigger på dem, som har fået kampagnen, og sådan... Eller tænker I bare, nå, så skulle det bare ikke lige være? Der tror jeg måske... Altså, den usikkerhed forstår jeg udmærket godt, og den har jeg absolut også. Og har haft den her på det seneste faktisk, for jeg synes, det har været meget stillestående, særligt på visninger. Ja. Men ja, det går op og ned jo. Det er ikke alting, man lige kan styre der. Men hvis der er noget, jeg troede, jeg skulle lave, og så jeg ser, at der er nogle andre, der laver det, så tror jeg bare, jeg sådan tænker, hvis der er nogle ting ved det, jeg tænker, det var måske også sådan lidt, så er det bare, det er sikkert fint nok, at lave det. Ja. Så laver jeg bare lige noget andet. Ja. Man kan også komme til at, hvad skal jeg sige, der er noget... Man kan også ikke være blevet spurgt, og så se nogen lave et samarbejde, hvor man tænker, det var godt nok, det kunne jeg selv have lavet 100 gange bedre. Ja. Så... Der må vi skrive til virksomheden. Hvad sagde du? Hvad siger du? Jeg er da så træt af den her stemme i dag. Jeg siger, der må man da lige skrive til virksomheden så. Hej, jeg har lige en god idé. Ja. Vil I have den? Ja. Det kommer til at koste. Ja. Ja, og så skal man ikke lige fortælle dem ideen sådan. Nej, man skal ikke give det hele væk. Vi får se den. Der har jeg virkelig set nogle grælde eksempler på, at den idé bare bliver snuppet. Det er så frækt.
Venner, jeg tænker, vi slutter af med nogle lidt større spørgsmål, og jeg kunne godt tænke mig, inden vi slutter sådan helt af, så vil jeg gerne høre, også fordi det netop er den sidste episode, hvad drømmer I om? Ej. Er det bonusspørgsmål nu? Det er et bonusspørgsmål Fuck, nu. man, den kommer helt bag på mig, den der. Jeg ved godt, hvad jeg drømmer om. Hvad drømmer du om, Sif? Det er først, der kommer op i mit hoved. I kan ikke gætte det. Kan du? At Du har fået havetraktoren. vi fortsætter den her tradition. Ej. Måske, at Just Influencer Marketing vender tilbage næste år. Det er, fordi vi også er optog nærmest præcis samme dato sidste år. Og det har simpelthen bare været så hyggeligt. I nogle dejlige mennesker. Det kan du selv have. Det er du godt nok også der. Det er sådan en fornøjelse. Ja, det er det virkelig. Tænk, du har gjort dig sådan helt afslappet i at sidde her. Sidste år, der var vi sgu lidt... Ja, der var vi lidt presset. Hold da op. Tænk allerede anden gang, vi sidder bare her. Bare åbner os selv op. Fuldstændig. Ja. Man det er har sgu virkelig da også skønt. en anden selvtillid, når man er den mest lyttede episode, har man ikke det? Jo. Det hjælper da. Altså, når jeg vil også sige, når jeg kan få jyder til at være sådan, Jo. jeg skulle ikke komme her, du. Og så tror jeg, man da. Ja, præcis. Ja, det var faktisk en virkelig god drøm, det må jeg sige. Er Men altså, der andet, du drømmer om, Sif? Jamen, jeg drømmer bare om at kunne fortsætte, tror jeg. Jeg så nogenlunde gør nu. Det er faktisk det. det er virkelig dejligt, sådan som det er nu. Ja. Det er næsten som... Ej, det er simpelthen også... Det er jo lidt som en drøm. Jeg skulle lige til at sige det. Det er fantastisk lige nu, synes jeg. Med den måde, mit arbejdsliv er udformer sig på. Altså, Altså, det er helt vildt godt. Altså. Og kunne, altså, det er jo heller ikke... det er jo fantastisk, at man lige kan hive 2 dage ud for at tage over og hygge her sammen med dig, ikke? Det synes jeg også. Det er jo heller ikke alle, der bare kan det. det føler jeg seriøst også, det er noget, vi har snakket om, siden vi sådan begyndte at tjene penge på andet, end at skrue skruer i. Ja. At vi har virkelig hele tiden, nu snakker jeg lige så på vegne af os begge, men man lærer virkelig at sætte pris på, at man bare lige kan tage herover for eksempel, og så ikke lige behøver at tænke på, nå ja, jeg var faktisk også lige ved at lave en terrasse derhjemme, men den kan lige vente. Ja. Eller ved en eller anden, eller... Eller at så det er lige 2 dage, man ikke kan fakturere til nogen. Men altså, det er virkelig privilegeret, føler jeg, at man kan det. Men det skulle man også lige lære, føler jeg. Ja. At man så ikke lige i princippet har tjent rigtige penge, skulle jeg til at sige, i 2 dage. Eller sådan, og det ved jeg også, mine forældre har været meget sådan, min mor, jamen, hvem tjener så pengene? Ja. Det sker sådan lidt i baggrunden. Ja, det gør jeg faktisk på nogle andre dage. Ja. Men det er jo også det. Man skal også huske at hygge sig og have det godt. Ja. Man skal også fejre, og det er du jo virkelig stor fortaler for. Det er. Jeg har en champagnekunde, hvor vi virkelig Så bliver taler fejre. om at fejre. Ja. Også de små ting. Ja. Og jeg skulle fandme have haft en flaske bobler med her. Om vi... Det var også det, vi havde tænkt. Det var så det, vi glemte. Men Nej. det var det udstyr her, jeg var sgu nervøs for, om, hvis vi popper panden nogen. Jeg havde seriøst tænkt, at vi Bam, bare bam. kunne åbne en pande her. Men jeg ville være så rej for, hvis... Præcis alt det derovre. Ja, det er ikke vores. Nej, det er det virkelig ikke. Det ville ikke have været godt. Jeg tror godt, vi kunne have styret det. Tror du? Ja, jeg er næsten pro i at åbne sådan Men jeg en tror her. næsten, måske vi bare skåler i noget bagefter. Ja. Der er jo nok at fejre, kan man sige. Venner. Ja. Kæft, de er søde. Nå, jeg troede, du lige var skuffet over, at vi har glemt det. Nej. De er rigtig søde og dejlige. Jeg ved næsten ikke lige, hvordan jeg skal komme videre fra den her. Hvad drømmer du om nu, når det her det slutter? Det er jo også et godt spørgsmål. Jeg har virkelig nyt at lave den her podcast, og det er også derfor, nu når jeg mærker, at ilden ikke er der på samme måde mere, at jeg synes, den fortjener, og som I siger, stop på toppen, mens at det stadigvæk er sjovt at lave. Men jeg drømmer lidt om at lave en anden podcast, som er lidt bredere, hvor man kan dykke lidt mere ned i drømmene, men også måske det, der ikke helt gik efter planen. Så det går jeg lige at arbejde lidt på i kulisserne. Men jeg kunne godt tænke mig at lave en podcast, der var lidt bredere. Du må jo lige tænke ind, om der kunne komme 2 gave jyder ind i podcasten på en eller anden måde. Det tænker jeg helt sikkert. Vi kan jo altid lave det første afsnit. Ja, Og det sidste. Ja, jeg tror, det må være noget i den dur, men altså, ellers så kan jeg virkelig godt sætte mig ind i meget af det, I siger her med
Det snakkede vi var ude og få noget sushi og lige et par drinks i går aftes, og der snakkede vi netop også om det her spørgsmål, og ellers så handler det også bare for mig om at have det godt. Ja. Altså, jeg tror, at det er den største grund til, at mange de bliver selvstændige. Det er, fordi de gerne selv vil kunne styre rammerne, og så skal man da også sørge for at have det godt samtidig. Men føles det ikke også rart for dig at have leveret sådan en god podcast? Altså, du har jo virkelig også hjulpet mange med din podcast. Ja, det må man sige. Tak. Altså, er det ikke sygt? Altså, der har jo været sindssygt mange historier med folk, der lige pludselig har fået 20.000 følgere, fordi de har kun hørt din podcast, eller... Ja. Og alle de tips, du har givet ud i løbet af... Det har jo været helt vildt. Altså... Du er jo virkelig klog på det her. Altså, det er ikke engang fis. Det er sgu 100% ægte. Ej, tusind tak. Jeg kan mærke, at jeg bliver helt både rød i kinderne, og, det er fint nok. Og jeg bliver nok også lidt mere jysk end jer, hvor jeg er sådan, så er det godt. Ej, det er 100% fortjent. Det har virkelig, jeg har nyt at høre den. Tak. Ikke kun vores afsnit. Det er det eneste, jeg har hørt. Så kan du bare sætte den her på repeat. Det var godt, vi lige tog den som den sidste. Ja. Nå, det er derfor, den har så mange afspilninger. Det er mig. Det er bare dig, hver gang du morgen. Så starter lige dagen godt. Hørte vi egentlig, hvad du drømte om? Var det ikke noget... Nej, vi snakker om det der med, at bare fortsætte... Altså, jeg drømmer om at træde 5 watt per kilo. Det ved du. Og her snakker vi cykel. Det er cykling, jeg sige. Det skal vi ikke ind på her, nej. Ej, der laver vi en anden podcast. Ja, det må blive den anden, ja. Drømmen, der ikke blev til noget. Ej, jeg er tæt på, du træder 4,3, var det ikke sådan? Jo. 4,3. Nu skal du ikke knuse den, før den overhovedet er kommet op og flyve. For helvede. Jeg ved, han nok skal nå målet. Har du set hans ben? Det har jeg. Hold op, din anden på det skal jeg nok klippe ud. Det skal nok klippe ud for alles skyld. Mathias, han viste sit ben. Til highlights, der var. Jeg kom lige, Tag det lige dine sandaler med. Jeg sveder simpelthen sådan. Ja, det gør jeg også. Der er også dejligt lun, det her studie, men vi har også kun et spørgsmål tilbage, og det er, har I andre gode råd til, eller har I nogle gode råd til andre, der gerne vil i gang, eller er i gang? Er der nogle guldkorn, I gerne lige vil dele ud af her til sidst? Skal vi huske, det er afslutningen på podcasten, ikke også? Det man skal virkelig være... komme med en guldkorn nu. Start afsnit 1 af den her podcast, vil jeg sige. Hør alle 150, inden du gør noget. Ja, inden du gør noget overhovedet. Og vær dig selv. Vær autentisk. Ja, men det tror ikke jeg også... lave om på dig selv. Jeg tror, det med at være autentisk, det er nok det, folk egentlig har sværest ved. Det tror jeg nemlig også. Ja. Det er det der med at finde ind til sig selv. Det er også derfor, jeg prøvede at grave lidt i, sådan, hvad har I gjort der? Men det lyder lidt, som om det bare er kommet lidt. Måske også med alderen. Ja. Med livets udfordringer. Du skal lige over det der usikre periode i dit liv. Men hvis jeg skal komme med et råd, så tror jeg, i hvert fald i det, vi laver, altså sådan, vi laver mange videoer, så tror jeg, man kunne øve sig, inden man begynder på en hel masse. Bare begynde at prøve at filme dig selv og snakke. Se, om der kommer noget fornuftigt ud. Prøv at klippe det sammen. Fordi altså, nu sidder jeg jo så også selv og klipper. Og nu, der kan jeg da godt høre, hvor svært det egentlig er for mig at få noget til at være sammenhængende i det, jeg laver noget. Men så lige pludselig, så giver det mening. Og så kan det godt være, at jeg har taget klippet om 4 gange, men så gav det også mening lige pludselig. Så har jeg 17 klip, der passer sammen. Super. Ja. Men bare sådan, øve sig i at også snakke til et kamera og se på sig selv og høre på sig selv, det er nok det værste. Det synes jeg virkelig er frygteligt. Film dig selv på de dårlige dage. Ja. Når du står ud af sengen og tænker, i dag gider jeg sætte mig ikke. Men så prøv at gøre det alligevel. Ja. Der opstår noget uanset næsten. Ja. Noget grineren. Ja. Måske fordi man også er lidt mere ligeglad. Ja, man skal ikke tænke for mig over. Det er det. Det var jo også mit råd der til dig, da det var, at I ligesom gik hver til sidst med agenten der. Det var jo netop også bare begyndt, fordi du var sådan lidt, hvordan gør jeg lige det her selv? Og det kan jeg godt forstå, når der er nogle andre, der har styret hele processen. Men der sagde jeg jo netop også, bare begynde at filme dig selv, klippe det lidt sammen og sådan få øvet sig i det der. Det er jo en kunst. Absolut. Og der må jeg lige rose dig. Fordi vi havde snakket om det på et tidspunkt, at det godt nogle gange kunne være svært at klippe noget sammen, som man selv synes var godt, eller sådan. Og så, altså jeg tror dagen efter, der leverer du bare.
sådan en god video. Hvor jeg var bare sådan, altså, hvad er der sket? Hvordan har du lært det lige pludselig? Nå! Så klippede du det bare helt sygt godt. Ja, men jeg tror også, det er jo også det, altså øvelse virkelig gør mester. Ja, det var I det det med der. kaffen ned af trøjen. Undertrøjen, tror jeg. Det ikke passe? Jo, ja, det er rigtigt. Det tror jeg, det var Kan jeg også- fortælle lige, hvad det er? Det Det var ved jeg ikke, om jeg Har har du ikke set. set en reklame for nogle sikkerhedssko. Jo, jo, den har jeg set. Hvor han spildte kaffe over Ja. det hele. Men det er også igen en sådan en opgave, hvor jeg havde 100% ret til kun bare at tænke frit. Ja. Og så kommer idéerne lige pludselig bare. Men det er de også gode til at give en fri tøjle Ja, det til. må man bare Særligt ved sige. det, Ja. det mærke der. I må altså gerne sige det. Brynje. Hashtag klem. Ja, den her podcast handler ret meget om ens samarbejder, så jeg tænker, det er givet, at I får penge for det. Ikke for at sige lige præcis det her. Men, Nej. Okay. det ved jeg ikke. Det tror jeg. Det er, hvad der er kontrakten der. Men det er jo bare, altså, det lyder bare som om, at det er meget nemmere at skabe noget godt indhold, hvis der man har frie tøjler, god dialog direkte med virksomheden gerne. Ja. Og så at man tør være sig selv og gå med de idéer, man nu engang får. Stol på dem. Yes. Ja. Og så øv dig. Øv. Øv. Det kommer ikke bare naturligt. Jo, nogle gange. Nogle gange. Se på dig, Sif. Det er sat med naturtalent, den her. Nej, det er jeg ikke. Det var vi mange, Men der talte om, dengang du kom på medierne. Okay. Der var jeg virkelig ikke noget naturtalent. Det var jeg godt nok ikke. Der fattede jeg slet ikke, hvad jeg skulle. Du var bare sådan, jeg kan huske, at vi snakkede om det i sidste podcast, hvor du var sådan, ja, I kan da godt komme med mig på arbejde. Det er fint nok. Ja. Jamen, jeg kunne slet ikke forestille mig, hvorfor det var sjovt. Nej. Men det var det åbenbart. Ja. Men det er også det, ja, det er nok også et råd. Det kan godt være, at du faktisk er mere spændende, end du lige går og tror. Jamen, det er det, jeg siger. Jamen, det er da Naturtalent. rigtigt, fordi jeg tænkte da helt ærligt, okay, det kan da godt være, min mor og far synes, jeg er lidt fjolle, og min søster kan da godt grine af mig en gang imellem. Men sådan, hvor man tænker, der er jo ikke andre, der ser et stort lys i mig. Men det er der åbenbart. Jamen, jeg tror, det er det der med, når man virkelig kan mærke personer igennem linsen. Altså, det er jo super svært. Altså, prøv at tænke på, hvor mange I også følger med, hvor man ikke sådan helt... Man kan ikke helt mærke dem og ved sådan helt, hvem de er. Og allerede inden jeg havde mødt jer to, så havde jeg det sådan, jeg ved nogenlunde, hvordan I er. Og, altså sådan, fordi jeg er så god til at brænde igennem på kamera. Og det er jo bare en gave. Det er jo ikke alle, der har den. Nej. Man kan øve sig i det, men det er stadigvæk ikke alle, der kan få det frem. Og så at man tør det lidt ud af det, der også kan være lidt sårbart eller lidt svært. Altså, Mathias, du har jo også delt nogle ting, altså hvad man også skal høre på bare for lokalsamfundet, når man har sådan en profil. Der går, jeg er selv fra et lokalsamfund, der går snakke. Og det skal man da også lige sådan kunne stå op for sig selv. Ja. Ja, og så stole på ens egen værdier, tror jeg. Præcis. Venner, tusind tak, fordi I vil komme endnu en gang. Det bliver den sidste omgang. Det er helt vildt. Det blev sgu da meget godt gjort, ikke? Tak, fordi du har lavet den her podcast. Ja, tak, Josefine. Jeg tror, vi takker på vegne af mange. Tak. Skal vi klappe? Det ved jeg simpelthen, at vi gør. Tak med over. En legende takker af. Ja, virkelig. Det bliver spændende at følge med i, hvad du nu skal i gang med. Jeg elsker, at I lige har overtaget værtsrollen her til sidst. Det er helt perfekt. Og videre til den næste.